sidste uge i Høvdingebold. Guldpigerne smadrede de andre pigehold. Men DR pigekoret klarede med nød og næppe at vinde over Masha Wang og hendes coverbabes, som dermed var ude af turneringen. Nu skal de sidste 3 hold i ilden og kæmpe om pladserne i næste runde. Det er tid til Høvdingebold. Og sidste pulje. Og det er altså også i aften, at vi sætter gang i den store wildcard-afstemning, hvor du kan give dit favorithold en plads tilbage her i turneringen. Og hvordan du gør det, det får du at vide senere i programmet. Men Iben, nu vil vi møde aftens 3 hold. Jeg står her med sygeplejerskerne. Parkourholdet. Sidst men ikke mindst har Godmorgen P3's egen kanonkonge samlet kanonkuglerne. Tak, Iben, men vi skal også i aften hilse på DR Sportens allerstørste orakel og verdens dejligste, Anders Lund Madsen og Andreas Krav. Tak for det, Signe og Anders. Nu møder vi de 3 sidste hold her i Høvdingebold-turneringen. Har du nogen favorit? Ja, det kan jeg love dig for, jeg har, men jeg er kommentator, så jeg skal konsekvent være objektiv, men jeg kan sige, jeg ved, hvem der vinder i dag, jeg ved, hvem der kommer midt imellem, og jeg ved også, hvem der i den grad taber. Det bliver stadigvæk spændende. Vi ser frem til god underholdende og muligvis akrobatisk Høvdingebold. Det er de allermest kampgale hold, vi skal møde i aften. Det er de kærlige sygeplejersker, det er de moderne akrobater, parkourholdet, og så er det kanonkuglerne under ledelse af DR's helt egen kanonkonge. De 3 hold, de skal spille mod hinanden, og de 2 bedste går altså videre til næste runde, som jo allerede er på søndag. Og fra runde 2 er der så 2 hold, der igen går videre, og på den måde så fortsætter vi, indtil vi har fundet Danmarks allersejeste høvdingerboldhold. Nu skal vi møde det første hold, og det er normalt sådan nogle mennesker, som er ekstremt kærlige, ekstremt omsorgsfulde og er vant til at opføre sig som hverdagens helte. Men prøv at høre, i aften, der er der ingen kære mor, for de vil skyde hvem som helst af banen. I skal møde de rigtige, sande hverdagens helte, nemlig sygeplejerskerne fra Ridden. Jeg hedder Fie, og jeg er høvding for sygeplejerskerne. Vi arbejder alle sammen på Rigshospitalets knoglemavstransplantationsafsnit. Her er Michael og jeg ved at hente knoglemaven, der netop er ankommet fra udlandet. Her er Julie, hun er ved at aflæse blodproduktet. Og Anne tager en prøve ud til celletælling. Her er Tenna, hun er ved at tage sit engangskittel af, som bliver på, når vi håndterer knoglemaven. Christian er her med en patient, der har ventet på at blive transplanteret. Selve transplantationen er helt ukompliceret. Christina udfører den her ved at sætte et drop til patienten. Vi redder liv hver dag, men nu skal I se os i en helt anden rolle. Skal I altså nu møde aftens andet hold. De dyrker det, der hedder parkour og freerunning, som jo er sådan en akrobatisk sport, hvor man altså klatrer rundt på væggene og hopper rundt på trapperne og bruger hele byen, som om, at det var ens egen legeplads. Deres fysiske udfoldelser har ingen begrænsninger, men kan de overhovedet lege med en høvdingebold? Nu skal I møde aftens andet hold, parkourholdet. Parkour er en bevægelseskunst, hvor man konstant udfordrer sig selv og sine evner.
Jeg hedder Elia, og jeg er høvding. Mit hold består af nogle af de bedste og modigste parkourudøvere. Ronaldo. Ingen forhindringer kan stoppe ham. Her laver Martin et wallspin. Han er professionel parkourudøver. Der er næsten ingen piger, der dyrker parkour, men Signe er en af de absolut sejeste. Her er Tom, der laver kork. Det er han en af verdens bedste til. Agne er min lillebror. Han er totalt frygtløs. Og så er der Sami. Kæk og glad og en benhård breaker. Vi ser ikke forhindringer. Vi ser kun udfordringer. Så kom bare an. Bang, chokolademand og moderne badutspring på åben gade, kan man vel kalde det her parkourholdet. Sådan, Mark, fristes man nærmest til at sige. Jeg har da ikke siden dengang, jeg så 2 fag frem med Erling Bundgaard, set et mere oplagt match mellem disse 2 hold. Jeg er imponeret, samtidig med også er lidt skræmt. Ville Grete Sønk kan dyrke parkour, hvis hun havde været ung i dag? Vi ved det ikke. Men lad os kigge på et par af de profiler, der er med i aften. Her har vi høvding Ilia Hassani, leder af Team Hio, og dermed en af Danmarks få professionelle parkourudøvere. Tidligere springgymnast, model og lederen fra blandt andet Signe Højbjerg Larsen, og hun er så nærmest den eneste kvindelige parkourudøver overhovedet i Danmark, og også tidligere springgymnast, og har skrevet speciale om parkour. Lad os se lidt på, hvad parkourholdet havde at sige om deres modstandere fra sygeplejerne. Jeg er nok 97% sikker på, at vi vinder over sygeplejerskerne. Grunden til, at det kun er 97, det er, fordi der er 2 drenge på holdet også. Det indtryk, vi har af sygeplejerskerne, det er jo sådan nogen, der er lidt bløde i det, i modsætning til os, hvor vi ikke er bange for at slå os eller noget som helst. Vi ved bare, at vi vinder. Altså, det er sådan en indstilling, man skal have for at komme langt. Ikke noget med at håbe eller tro på det. Man skal bare vide det inderst inde, at på en eller anden måde skal vi nok komme frem og vinde det hele. Og her har vi så sygeplejerskerne. Ja, det er et hold, man ikke tør andet end holde med, fordi før eller siden, Andreas Kravl, så ligger vi der jo i den forkerte ende af en kanyle for en af de herrer dernede, og så er det utrolig vigtigt at have sagt de rigtige ting her i dag. Så jeg synes, de ser flotte ud, de ser dygtige ud, deres uniformer er lige som de skal. Jeg kan ikke komme på nogen svage punkter. Og lad os kigge på et par af profilerne og dragterne her. Fie Lunau er høvding og dermed oversygeplejerske i aften til daglig på knoglemavstransplantationsafsnittet på Ride. Også maratonløber og tidligere håndboldspillere. Med på stuegang har vi også ham her, Michael Andrew Hansen, 31-årig tidligere kok, men nu sygeplejerske på samme afsnit som høvding Fie på Ride. Også sygeplejerskerne havde lidt at sige inden kampen mod parkourholdet. Parkour, så tænker jeg, er nogen, der er ret gode til at klatre rundt på tage, og sådan edderkoppemennesker, der er ret god fysisk form, men ikke bedre end os andre, håber jeg. En parkourholdet, det er nogen, der er gode til at bruge deres krop, er gode til at bevæge sig rundt, men det er overhovedet ikke vant til at bruge en bold. Altså, det er derfor, de er gået ind i den sport, tror jeg. De har prøvet fodbold og håndbold og alle de andre ting, men det duede ikke, så de må bare hoppe lidt rundt. Men nu er der en bold med i spillet, så jeg tror ikke så meget på det. Ja, inden vi er for alvor klar til at få sat gang i den her kamp, så lad os lige kigge en ekstra gang på, hvad det er for nogle regler, vi spiller efter her i Høvdingebold. I Høvdingebold består hvert hold af 6 spillere. De 5 er markspillere, mens høvdingen er placeret i sit eget felt bagerst på banen. Hvis man bliver ramt af en bold, dør man. Men lykkes det at gribe bolden, er kasteren død. Og samtidig bliver den først døde på griberens hold genoplivet. Hvis alle markspillerne er døde, forlader høvdingen sit felt og har en sidste chance for at kæmpe for sit hold. Når høvdingen på det ene hold er død, er kampen vundet. Så er det altså nu, vi får at se, om sygeplejerskerne kan få skovlen under parkourholdet. Det er blevet tid til aftens første kamp. Så er vi klar. Aftens første kamp på dommerne på banen. De skal jo til, før vi overhovedet kan komme i gang. Vi ser hele plejevæsenet mod vel nok de flotteste kroppe, jeg har set i hele mit liv. Og der er faktisk kun en eneste af spillerne på parkourholdet, der aldrig har brækket noget, så det er meget passende, de lægger ud mod at møde sygeplejersken. De kender hinanden i forvejen. Ja, også hilser på hinanden her. Alle sammen på knoglemavstransplantatoriet på Rigshospitalet i København. Sig lige det i en brænder knoglemavstransplantationsafsnittet.
Ja, jeg ville jo ellers helst skælde knoglemarvstransplantationsambulatoriet, men det er mest for at gøre ordet endnu længere. Nu har vi stormløb mod bold. Lad os se, om vi får personskade, så vi skal have implementeret samariterteknikker allerede nu. Og her ser vi, ingen tvivl. Godt kommet frem der af sygeplejerskernes nummer 6. Det er Michael Andrew Hansen her, som får kastet sig frem. Afni Hassani, lillebror til holdkaptajnen. I den anden ende. Og så er det noget, der betyder et anslag mod kommentatorboksen. Direkte sendt op mod os her via banden. Det har jeg ikke oplevet før. Det er måske for at sætte sig i respekt. Det skal jeg da love for. Men altså bolden hos parkourdrengene og pigen. Og Gio, de har altså noget opbakning. Det er deres normale parkourhold, der har taget hele følgeskaren med i aften. Ja, og den er stor. Så har vi ride på banen. Det gik ikke længere det. En misser fra start. Og direkte ind på kroppen af Christian Nørskov her. Det var Nørskov. Jeg tror, det var Rinaldo Madiotto, som sendte den her afsted. Det var det også. Her ser vi den, der er måske oppe i de 3 cifre i det kast der. Det er en meget voldsom kast. Og ja, han er halv italiensk. Jeg ved, du sidder og tænker over det. Rinaldo Madiotto. Det fås også med bacon. Så ryger nummer 7 hos parkour ud. Sami El Hindi. Sami El Hindi, min personlige favorit allerede nu. Ude. Men en for en. Og alle for alle. Skurpladserne. Skal jeg love for. Der er altså kraftigt i skud, Andreas. Jeg mindes sikkert, det er Rinaldo Madiotto igen. Også mål til 75 km i timen. Klart den hårde skydende på parkourholdet. Sammen med Afni Hassani. Deres lillebror til høvding Ilia Hassani. Ja, som jeg er. Parkourkunstens Brian Laudrup. Brødren Laudrup. 176 cm er Madiotto, og dermed er han Italiens næsthøjeste mand. Har bolden der. Jeg tror, han skal afslutte igen. Det er ligesom om, de har lagt bolden i hænderne på ham, når der skal sendes den afsted. Og det er det her slyngskud her. Man ser, hvordan man undviger her. Det er altså at se sygeplejersker. Det er en kunst i sig selv. De har jo et gangpensum, men der sker det. Der nummer 6. Michael Andrew Hansen, den tidligere kok. 31 år. Flot fyr. Jo. Jeg siger bare, at sygeplejersker er nogle af de mennesker, der går allerlængst i deres hverdag, og der er nu timeout. Kald den timeout, det var sygeplejerskernes. Hvad der har vi? Han streaker på banen, Andreas. Det kan godt bekymre mig lidt. Og han slår dobbelt. Det tror jeg, det er parkourholdet, der har fået sig. Det er den første streaker, vi ser i høvdingbold. Men forhåbentlig ikke den sidste. Nej, og altså nu havde vi jo kvinderne i sidste weekend. Der var ikke nogen. Så jeg bedrog mine øjne, mig, Andreas. Eller var der en dobbelt baglæns saltomortale i den streaker? Der ser vi igen her. Det er altså en dobbelt baglæns saltomortale, der ryger afsted der. Jeg har aldrig nogensinde set noget lignende. Der var en, og ja, den er så halvanden teknisk set, ikke? Han tager lige den der mavelanding, som ville have været rigtig flot, hvis der havde været vand under. Nå, men altså 2 mand ude for begge mandskaber. Og Rinaldo får en friaften, og det bliver straffet med det samme. Men det er jo altså virkelig sygeplejerskerne i den kvindelige udgave, vi har tilbage. Det der var ikke et kast. Godt set der, ellers frem og tilbage i spillet. Og nej. Rinaldo Madiotto, han kan også gribe. Anne Schneider Frederiksen sendt ud. Anne Schneider Frederiksen, der jo har en af Københavns mindste hunde. Vi er nede på 2 mand, eller kvinder på, men jeg har før set 2 kvindelige sygeplejersker køre et helt røntgenafsnit i flere døgn. Det er ikke noget, der skræmmer en rigtig sygeplejerske. Rinaldo Madiotto, jeg elsker at sige det navn her. Jeg vil også gerne sige det. Rinaldo Madiotto. Og der er her et maskeret svupskud. De har altså nogle små tricks her. Og så bliver det straffet. Ilia Hassani, høvdingen, vil også være med. Storebror, lillebror. Det er lækkert at se. Pardek ud her, og nu har vi endnu en sygeplejerske i boksen. Det er jo lige før, at de alle sammen er i kafferummet, og så overlader de hele stuegangen til Tina Andersen. Men Tina er jo altså også en pige, der tidligere har gennemført de her stuegange. Jeg har engang haft en drøm nede i en superbrusen, der ikke er helt ulig det, du lige skitserede der. Bolden hos Filunov. Løs Ratchet. Den kunne man faktisk godt have gået ind og grebet på, den der, men de får bolden alligevel, parkourdrengene. Parkour er jo sporten simpelthen at komme hurtigt fra et punkt til et andet. Jeg skal da love for, at de er ved at komme hurtigt til sejr lige i øjeblikket. Den flyvende hollænder her. Ja, den gik så ikke den her gang. Har jo kun dyrket parkour i 2 år. Men altså, prøv at se den her pirouette i luften.
det er flot, det er smukt, det er lækkert. Men det er samtidig også ineffektivt, fordi vi har stadigvæk tænder på banen. Jo, men Andreas, nogle gange er æstetikken vigtigere end det at vinde. Hvornår? Jeg kan ikke lige komme på det, men nogle gange. Et godt spil frem og tilbage her fra sygeplejerskerne. Der er samarbejde over hele afsnittet. Det ligner en af de helt tidlige rockklip på Ny Alliance-filmen. Der røg hun altså ud, tænder, og så skal vi have Fie Lunau ned. Høvdinge-reglen, hvor vi har den sidste spiller på sygeplejerskeholdet. Fie Lunau, oversygeplejersken. Og jeg vil da nok sige, at hvis Nurse Ratched var en pille lige nu, så var det da noget i retning af en kodimonyl. Ja, men hun lyder der øjeblikket. Og det er en af de ikke stoppende. Kunne vi, om hun har tænkt sig at drible i op til 10 minutter nu? Se, hvorledes de 4 parkourfyre er nede på knæ i en nærmest, ja, men i en snæverving godt kaldt arrogant positur. Men jeg tror ikke, man skal misforstå. Man skal heller ikke undervurdere sygeplejerske Fie. Jeg har også fået Signe Højbjerg tilbage på banen. Den eneste parkourpige. Ja. Der tager den flyvende holder, og det lykkes. Det virker, mine damer og herrer. Og det er ikke så hvem som helst, hun har fået sendt ud, mine damer og herrer. Rinaldo Mariotto. Var det Rinaldo Mariotto? Ja, det er sendt ud. Det er, der ser vi ham. Den kernedanske Fie Lunau fra Rigshospitalets, og nu tager vi lige i kor knoglemavstransplantationsafsnit. Godt, Fie. Rinaldo Mariotto. Skal jo håbe, at han ikke skal have transplanteret noget knoglemav i de kommende måneder. Og det er jo problemet med sygeplejersker. Før eller siden, så sidder vi der. Og så kan de sige, var det ikke dig, der høvlede en bold på mine lår for et par år siden? Lad os se her, jeg synes, de leger lidt med Fie i øjeblikket. Ja, men snart er det hende, der leger med dem. Så er det slut. Ja, nu er det slut. Det var det, der hed en lang fødsel. Men det var en smuk fødsel. Og barnet, et sejrende parkourhold. Ja, det er dejligt at se disse kroppe i leg. Man bliver jo helt for lyst til og dyrke parkour. Ja, det var lige det, jeg skulle til at sige. Men vi bliver i kommentatorboksen bare ganske roligt. Der er stadigvæk 2 opgør tilbage, men vi kan i hvert fald konstatere, at parkourholdet og pigen vinder med 4 mand tilbage på 2 minutter og 20 sekunder. Det er det, vi i fagsproget kalder en forholdsvis sikker sejr. Var Signe Højbjerg egentlig ikke med i børne-MGP engang? Jeg skal ikke kunne sige det, men i hvert fald ikke... altså, det er vel det, vi også kan kalde tobak for en skilling, som der er der. Men hvad hun ikke har i højde og drøjde, det har hun så altså i vilje og i springkraft. Og apropos de ord, så skal vi ned til Signe Lindqvist. Ja, tak skal I have. Anders Lund Madsen og Andreas Krav. Status er altså lige nu, at parkourholdet jo havde en faktisk ret overlegen sejr. Og det betyder altså, at der er pres på de hårdt arbejdende sygeplejersker. Men Iben, hvordan reagerer holdene på det? Jeg fornemmer en lille smule nedtryksstemning her på sygeplejerskeholdet. Og Fie, du er jo en stor nedtrykkelse. Ja. Det er så meget ærgerligt, det her. Vi spiller helt vildt godt. Vi spiller faktisk bedre, end vi har gjort til træning. Og så alligevel, så er de sgu alligevel hurtigere, de der mærkelige parkour. Hvad er det, der sker? Er I bedre nu, eller kan I godt forstå, at sejren går i hus? Nej, jeg kan ikke forstå det. Det kan jeg faktisk ikke. Jeg ser mig meget uforstående over for, at vi ikke vandt den her kamp. Men I ryger jo ud, ikke? Ja, og det går efter reglerne. Vi kommer stærkt igen i de næste kampe. Vi er klar. Held og lykke med det. Tak. Og så lad os lige gå over og snakke en gang med det sejrende hold, nemlig parkourholdet. Hvordan er stemningen? Var det svar nok? Stemningen er jo i totalt top, fordi vi vandt jo over sygeplejerskerne. Og godt nok havde vi en streaker inde på banen, jeg ved ikke, om I lagde mærke til det, så jeg håber, at nu får de noget at lave. Nu hvor de er halvvejs slået ud, så har de i hvert fald et job tilbage. Er det samme taktik næste gang fra Høvdingens side af? Det vil jeg helst ikke afsløre endnu, men det vil altid være en overraskelse, i hvert fald så meget kan jeg sige. Nu skal du møde turneringens mest alternative hold. Vi har bedt den elskede radiovært Kanonkongen om at sammensætte sit eget hold, og han har gjort det efter en helt enkel opskrift. Hvem er mest overblik, hvem er mest festklar, og hvem er de dårligste tabere? Se her, hvordan hans hold endte med at se ud. Jeg er Kanonkongen fra Godmorgen P3. Når man laver radio, så står man stille det meste af dagen. Det skal være slut nu. Derfor vil jeg samle et hold, der kan smadre alle de andre i høvdingbold. Men det er sgu ikke alle og enhver, der kan blive kanonkugle. Derfor vælger jeg kun toppen af poppen til mit hold. Anders Stjernholm, stand-up-komiker og radiovært. Jeg satser på, at han har turneringens mest grovkornede flag. Henrik Poulsen, min trofaste radiopartner. Han har et heftigt temperament, og han er uden tvivl turneringens dårligste taber. Bettina Bjerring er holdets svar på en guldpige. Du kender hende fra vejret.
men hun kan også spille beachvolley. Hun er bare en sød pige fra Fyn. Score Emil, holdets våben mod de mange piger i turneringen. Han er en følsom fyr. Lizzie, Danmarks svar på Amy Winehouse. Hun sørger for, at vi altid er dem, der går sidst hjem. Christoffer Læsø, model og skuespiller. Og så har han et utroligt sexet smil. Det kan man altid have brug for. Det er mit hold. Jeg er høvding, og I andre, I kan lige så godt gå hjem med det samme. Parkourholdet ind her, men altså også kanonkuglerne. Jeg ved ikke rigtigt, altså radioværter, vejrpiger og Score Emil og Anders. Nej, og jeg vil egentlig glæde mig lidt til at sige det her, men jeg er også lidt ked af det, fordi der bliver lavet så meget mos af det hold lige om lidt. Lad os kigge på, hvem det er, som der skal være profilerne på kanonkongens kanonkugler, og det er selvfølgelig kanonkongen selv, og måske kanonhøvdingen i aften. Til daglig er han altså morgenfrisk radiovært på Godmorgen på 3. I aften er han lederen af de arrogante og festklare kanonkugler. Blandt andre ham her, Anders Stjernholm, flabet komiker, også radiovært og generelt dampbarn med kanonkongens holds hårdeste højre hånd i øvrigt. Lad os se på, hvad kanonkuglerne dog havde at sige til deres forsvar inden den her kamp mod parkourholdet. Jamen, parkour er jo egentlig opstået i det franske bøssemiljø i 70'erne omkring Paris. Det er der meget få, der ved, men det er grund til, at dragterne er så stramme. Parkourholdet er vi ikke bange for. Det er en flok fjerderdrenge, som jeg tror, de kan hoppe igennem hele byen uden at bruge penge på en busbillet. Og det er sikkert også smart nok, men det er meget nærigt. Og i øvrigt ser de godt ud. Den skal vi have, men vi er ikke imponeret. Det er vigtigt for os at vinde og komme til Las Vegas, så vi kan få brugt nogle af alle de engelske svinere, vi har. Vi kan jo ikke kun svine folk på dansk, vi har skam også et internationalt repertoire, vi skal af med. Så derfor skal vi til Vegas. Vi vil gerne vinde. Det er sjov og ballade, og det kunne også være sjovt at komme til Las Vegas. Problemet er bare, at jeg tør ikke at flyve. Og her er vi altså de mere eller mindre suveræne parkourdrenge og pige fra det første møde. Ja. Hvem er det, der sidder over i dag? Det altså, er den her kamp, tænker jeg på. Sami El Hindi, der sidder over. Han er altså ikke med. Nummer 7 på parkourholdet. Det er til gengæld et par af profilerne fra den første kamp. Og lad os da bare kigge på dem, blandt andet her, som vi næsten er nødt til at nævne. Rinaldo Mariotto, halvt italiener, høvdingeboldturneringens klart sejeste navn. Rinaldo Mariotto. Og udover at være parkours udøver, så er han også politibetjent. Det er til gengæld ikke Tom Møller her. Han er til gengæld fra Skagen, sad over i den første kamp, men nu er han med 18 år, breakdancer, springgymnast og altså også parkourudøver. Men også parkour-deltagerne havde en lille smule at sige om kanonkuglerne inden den her kamp. Ja, kanonkuglerne, de er nogle lidt specielle typer, meget broget blanding. Jeg har lagt lidt mærke til ham, Christoffer Læsø, der minder en lille smule om Chris Brown, om han har nogle moves i sig. Det vil tiden jo vise, så det bliver lidt spændende at møde dem. Parkourholdet har altså en sejr i lommen, så hvis de vinder over kanonkuglerne, så er de sikre på at gå videre. Spændingen stiger. Lad os få gang i kamp nummer 2. Jeg ser her, at kanonkongen er sat til 31 år i alder, og det er da vist det, man kalder optimistisk sat. Sidst jeg tjekkede hans sygesikringsbevis, der var han 38 år. Jeg synes nu også, det virker lidt sådan til den lave ende med de 88 kilo, som vi også er stående på skærmen. Ja, men lad os nu se med stormløbet her. Han er dog her fuldstændig fremme i skoene, og det er rimelig sikkert, den der. Og det er her, vi kommer til at se en af de største ydmygelser i turneringen. Der er i hvert fald første mand ude fra kanonkuglerne. Farvel og tak til Christoffer Læsø. Herr Læsø er ude, og der tog vi jo så det etniske moment ud af kanonkuglerne. Ellers valgt netop på grund af det. Ja. Så er Henrik Poulsen en af de helt store profiler. Kendt som taktikeren, kendt som det kølige overblik. Og nu overladt bolden til Anders Stjernholm, der kommer venstrehånden fra ham. Og så har vi første gang Jesper i boldberøring, og den er så over til Score Emil.
også i boldbesiddelse. Anders Stjernholm overtager den. En lille finte her. Ned til Kanonkongen igen. Ja, der høj. Så godt sat ind her, Anders Stjernholm. Og prøv at se den her tænding, der alligevel er på kanonkuglerne. Farvel til Martin Kups. Ups. Vi har ikke så meget til Bettina Bjerre endnu. Fynboen, Victorie Værpigen. Oprindeligt uddannet elektroingeniør. Skulle det altså nok kunne bruges i dag. Stjernholm med bolden. Eller Spore Emil, men hele tiden har de jo de der små finter, hvor de overlader den til en ene eller den anden. Se nu igen der på ryggen der, og så Stjernholm. Men denne gang bliver Spore Emil. Sender ned godt grebet ind her. Rinaldo Mariotto. Rinaldo Mariotto lyner igen. Det er høje skud, der kommer fra Rinaldo. Og så Skavboen med bolden. Tom Møller. Det er godt. Klassisk navn. Skagen er jo hjemsted for en af de eneste skipperskoler i Danmark. Spore Emil kan ikke forstå, at han er sendt ud, men dommeren Emil, du er død. Spore Emil, du er død. Spore Emil, du er død. Du er død 2 gange, Spore Emil. Det kan han ikke forstå. Det er her, Bettina Bjerring nok kan sætte noget af et lavtryk ind. Så bliver... ja, der var noget, der ikke lige blev fanget af kameraerne herovre. Men det skal vi da vist nok være glade for. Og så ser vi slåen, og der er det altså tydeligt at se, at den rammer ind på Anders Stjernholm, og så går den direkte ned på foden af Spore Emil. Der er ikke noget at brokse over. Spore Emil lægger der også mærke til det. Hvad er det heller ikke? Jeg forventer nu, at Henrik Poulsen og Bettina Bjerring får den hen i et leje, hvor den hører hjemme. De er ikke de stærkeste spillere på det hold, men skal vi være helt ærlige, de har ikke de rigtig stærke spillere på det hold. Henrik Poulsen vært på Godmorgen P3 og Bettina Bjerring værvært. Nogle af de smukkeste deltagere, vi har haft, men ikke de stærkeste. Og det er Poulsen, der skal serve. Ned til Kanonkongen, og det er meget godt sat ind af... det er altså mere helden forstand, at Mønboen får et point, men det er flot. Det er filmerflot. Signe Højbjerg Larsen ud med hende, og så er der altså 2 af parkourfolkene i boks. Mariotto. Men 3 fra kanonkuglerne. Det er jo faktisk ikke... det er ikke så stor en føring, de har på kurholdet. Alligevel sidder man med en eller anden fornemmelse af, at det nok skal gå her. Skal vi se, kommer der en flyvende hold? Rinaldo Mariotto! Og det... Hvad siger dommeren her? Ja, den er allerede meget omdiskuteret. Ikke ramt, og så siger vi farvel til Rinaldo. Den flyvende hollænder mislykkes. En halv flyvende italiener. Vil jeg godt se i slow motion, den der. Det vil jeg godt. Men jeg tror jo nok, den rammer gulvet. Her ser vi det. Ja, den kommer her. Et fantastisk hopskud. Han er godt oppe i luften, det der. Og det går så lige mellem benene på her Poulsen der. Og er der noget, Poulsen kan, så er det at sprede benene. Med ryggen til. Det er ikke engang inde i Ørstedsparken med noget meget tungt om benene. Nu skal vi tilbage til kampen. Den gode Poulsen. Færdig i kanonkuglen, om vi så må sige. Skal jeg love for. Og det er faktisk en fuldstændig lige duel her nu. Ja, det er. Og så alligevel ikke. Ja. Jeg synes, de har momentum. Altså, Kanonkongen med fuldstændig sikkerhed på tilskuerne. Ja, det er sjovt, at frustrationerne kommer ud på den måde. Jeg ved ikke, hvad han egentlig tænkte på der, men altså, det er jo nok det, der mange, tænker, der hører Godmorgen P3 også har været inde over sådan en diskussion. Han tænker kun i de måneder, der har FI. Ilia Hassani, første gang høvdingen lyner for alvor i den her kamp, sender Henrik Poulsen ud, og så er det altså kun en stakkels vejrpige fanget i en tropisk parkourstorm. Ja, og det er jo altså også Balkanstorm, fordi det er jo Hassani, begge to i sin tid flygtninge fra Kosovo, i dag danskere. Og med et godt greb om bolden. Og der har vi så Skavboen. Skipperskolemateriale. Ja! Og der rører hun Bettina Bjerg. Der er lige... han er ikke... Rolig, Tom. Rolig, Tom. Det er en kvinde. Er hun sendt ud, Bettina Bjerring? Jeg tror, Bettina Bjerring har sendt hende ud. Som hun ligger over hebriderne som et stabilt højtryk. Og vi har Kanonkongen i alt... Og sagde du 88 kilo? Ja, det har jeg stående på mit papir her, men altså jeg Hvis det er 88 kilo, så er min røv en vandflyver. Jeg har aldrig set en mere overvægtig Kanonkongen, det jeg sidder og ser på lige nu. Jeg sidder og kigger på din røv, og det ligner ikke en vandflyver. Gør det vel? Nej. Men lad os nu se, hvad han har i armen. Det kan jo være, at nogle af kildeovene er blevet smukt placeret omkring biceps. De sidder rigtig godt og solidt omkring navlespektret. Og det er jo fordi, at Kanonkongen Jesper Holm har jo altid været glad for mad. Der
Der er peber i den her. Han er ikke bange. Han er ikke bange. Der får den. Han er ikke bange, men nu ryger han. Sendt ud her, og det er ikke en spark, og så har vi parkourholdet sikkert videre. Jeg er imponeret over, Anders, at du tidligt den her kamp, ved stillingen 2-2, siger, der bliver ikke spænding. Jeg så ikke kanonkongen som den høvding, jeg havde forventet. 1.49 tog det for parkourholdet at sende kanonkuglerne ud i en afgørende knald- eller faldkamp. Den venter vi med spænding på, når de skal møde sygeplejerskerne. Foreløbig kan vi konstatere, at parkour-drenge og pigerne er sendt så meget videre, som det næsten gør ondt. Ja, til gengæld har kanonkuglerne så langt turneringens flotteste spilledragter indtil videre. Skal vi gå ned og høre Signe? Ja, hun har også en flot dragt. Jo. Og takker i lige måde, drenge, selvom Anders' røv ikke er en vandflyver. Jeg kan kun sige en ting. Jeg elsker også høvdingebold. Og desværre fik kanonkuglerne altså stryen, og parkourholdet er altså 100% sikkert videre til anden runde. Og over til dig, Iben. Jeg starter til parkour på onsdag. Så jeg kan hoppe også. Det er stadig ikke sport. Emil. Ja. Altså, hvad fanden sker der? Vi kan jo alle sammen se, at du bliver ramt. I mit hoved var der var ikke nogen træf. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Altså, det kan godt være, det er kampens høde. Men jeg har ingen erindring af, at jeg bliver ramt overhovedet. Min kvindelige intuition, den siger bare løgn. Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg mener det helt seriøst. Jeg er helt blank over. Jeg vil vildt gerne sådan, have et bevis for det. Men lad os lige se det en gang. Der så ryger den jo så lige ned på ankletten. Det er fuldstændig rigtigt, men det kunne jeg ikke mærke, og jeg kigger ikke på det. Jeg kunne simpelthen ikke mærke det. Altså, Men du holder jo ved i utrolig lang tid. Nu vil jeg spare dig for det, men dig og dommeren, tænker du ikke på noget tidspunkt, måske han har ret? Nej, for jeg husker overhovedet ikke, at jeg var i nærheden af bolden, og jeg kan ikke mærke det. Så jeg tænker, Anders er blevet skudt, og jeg gik fri fuldstændig. Jeg var 100% overbevist om det. Jeg kan godt se, den er der. Men hvis man nogensinde prøver at blive ramt af den bold, så er den altså ikke særlig hård. Kun hvis der bliver tyret, og hvis det er sådan en ricochetbold, der har ramt den anden først, så kan man altså ikke mærke det. Så jeg kunne ikke mærke det. Jeg ville sige det, hvis jeg blev ramt. Så er de to første kampe spillet, og resultatet er altså sådan her. I den første kamp, der vandt parkourholdet jo over sygeplejerskerne. Og i den anden kamp, der vandt parkourholdet jo også over kanonkuglerne. Det betyder, at både kanonkuglerne og sygeplejerskerne skal vinde, hvis de skal have en sejr og have en chance for at gå videre til næste runde. Kampgejsten er helt i top, både hos kanonkuglerne og hos sygeplejerskerne. Der er kun én ting at gøre. Lad os få spillerne på banen! Level up for sygeplejerskerne! En kamp om liv og død, og så er det jo meget godt, at den ene af deltagerholdene er sygeplejerskerne. Ja, det kan godt gå ind og blive den sidste operation. For i dag i hvert fald, og der vil jeg da også... nu skal vi ikke til at holde med hold her. Vi skal til at glæde os over, at et af disse hold går videre i turneringen. Hvad har sygeplejerskerne ud over det sagt inden opgøret her? Vi har det rigtig dårligt med, hvis vi taber. Fordi det betyder, at vi ikke går videre, så er det ude nu og hjem. Og aldrig mere træne høvdingebold. Og det vil vi ikke. Og lad os også lige kigge på kanonkuglerne, og ikke mindst hende her, Lissi, som sad over i den første kamp med en håndskade. Nu er hun med og ramt i natten. Ja, og jeg skal da love for, at det har sat hele kanonkuglernes hold op i en helt anden potens. Jeg er imponeret, jeg er skræmt, men jeg er også meget glædesfuld. Hvad siger du, undskyld? De har sagt et par ord om sygeplejerskerne. Jeg lurede lidt på min første kamp, og de overraskede mig meget positivt. De har nogle skarpskytter, virkelig. Jeg vil rigtig gerne slå dem. Deres klart farligste våben er nummer 4, Christian Nørskov. Og ham skal vi have relativt hurtigt ud. Ellers så bliver kampen alt for spændende. Jeg tror, hvis vi får ramt på ham tidligt, så har vi det afgjort. Og det har jeg fandme tænkt mig at få. Hold nu fast, for nu skal der kæmpes den sidste afgørende kamp. Sygeplejerskerne mod kanonkuglerne! Ja, det har vi. Så glæder os til aftenens sidste kamp, og den helt og aldeles afgørende for, om det er kanonkuglerne eller sygeplejerskerne, der skal videre.
Her får vi de to høvdinge op, og det er Kanonkongen, og så ser vi igen her Fie Lunau, sygeplejerskernes oversygeplejerske, og op ved dommeren lige og trykke hånden. Og igen må vi sætte spørgsmålstegn ved de 88 kilo. Jeg tror, at der er tale om gamle oplysninger. Jamen 88 kilo er det også i visse vægtsystemer. Visse vægtsystemer, som ikke længere rigtig bliver benyttet i den vestlige verden. Der havde vi lige Lizzie i billedet. Danmarks svar på Amy Winehouse et eller andet sted. Ja, jeg ved ikke, om hun skal løbe stormløbet nu. Der er så mange spørgsmål med Lizzie, og de bliver besvaret i løbet af de næste minutter. Så er det stormløb. Kanonkuglerne eller sygeplejersker, der skal videre. Her ser vi i hvert fald sygeplejerskerne få fat i bolden. Det gør de som en ikke, der ryger tilbage. Anders Stjernholm får så sendt ud, men den bliver undvidet. Ja, det er meget flot undvidet. Michael Andrew Hansen, der kaster sig til sin ene side, river et kateter med i faldet her, men overlever så videre. Og så ser vi Fie Lunau godt direkte efter Lizzie. Altså, det er benhårdt spil af sygeplejerskerne. Vi skal vende tilbage til Falklandskrigen for at se sygeplejersker, der går så meget forrest i kampene. Det er meget, meget smukt. Det er også, hvis vi ser det her i langsom gengivelse, der er tale om en decideret henrettelse. Direkte nede på ben. Hun ser aldrig den bold. Nej, hun ser den ikke komme. Ramt i aften, og så bliver der givet tilbage. Den rammer jorden, bliver der kaldt, men den er ikke Tena dømt. Andersen er ude. Sådan. Og så er der Andreas Krav, ked af det i aften. Farvel til Tena. Ja, i hvert fald foreløbig. Hun kan jo blive grebet ind igen, hvis en af hendes sygeplejerskeholdkammerater griber bolden. Du drømmer, Krav, du drømmer, men det er en smuk drøm. Hvad foregår der i øvrigt lige nu i den her kamp? Jeg synes ikke rigtigt, at Bettina Bjerring er så meget med i selve spillet fremme på banen. Hun ser yndig ud. Og Læsø også for så vidt, som her skyder. Sådan der. Et utroligt effektfuldt skud, og det var så... Der har vi Anders Stjernholm, venstrehånden, og videre til Christian Læsø. Og så er Bettina Bjerring for første gang ind og gik desinger på Christian Læsø. Og så bliver der slået tilbage. Det var Christian, der var meget tæt på at blive ramt. Og så jorden først. Læsø har bolden. Læsø skyder til synligheden formålsløst. Det virker lidt Liam Lahm-agtigt. Jeg mindes en gryderet, jeg spiste på Lolland en gang, som minder lidt om denne kamp. Det man kun kan for Hawaii-bold i øjeblikket. Se der rammer den Anders Stjernholm sendt ud. Venstre hånden fra kanonkuglerne. Så skal han til at brokke sig igen. Så skal vi til at se det store skuespil for Stjernholm. Lad os se nu. Fængsskolen fra Fredericia. Det var vel også uretfærdigt. Ud til Lizzie. Nurse Ratchet har bolden. Ja, Lizzie faldt i søvn ude i boksen. Lizzie har det, der hedder et fortænket blik, som man tit får med håndskader. Sådan, så er der grebet ud. Grebet ud af Kristoffer Læsø. Og det betyder altså, at vi har Lizzie på banen igen. Ja. Der bliver grebet ud, og det er selvfølgelig også farvel til... nu bliver der givet en advarsel. Michael Andrew Hansen, der sendte skud afsted her, selvfølgelig også. Han dør på den her griber, og Lizzie befriet. Ja, men vi så også i mellemtiden, mens disse billeder bevist, at Christian Læsø havde en meget intens indsfight med dommeren. Der, kanonkongen sender så blev der lynet ud fra mortererne. 6 skud fra Sixtus-batteriet. Ser det lige pludselig godt ud for kanonkuglerne. Ja, og dog. Vi har altså at gøre med knoglemavstransplantatoriet. Den tager vi lige igen. Vi har at gøre med knoglemavstransplantationsambulatoriet. Knoglemavstransplantationsafsnittet på Rigshospitalet. Kald den timeout fra netop knoglemavstransplantationsafsnittet. Spændende bliver også at se Lizzie, hvordan hun reagerer i en timeout. Vi skal i hvert fald ned i boksene og høre, hvad de to hold har at sige til hinanden. Okay. Og hvis du ikke har bolden, og hvis så er det se, du ikke har bolden der og skyder op, så ved jeg, at til mig. Hvem dækker deres hørte? Os to? Ja, jeg er bag os, og jeg er hørte. Okay. Og så eventuelt skal begge dækker, og så er det primært Kristoffer og Jesper, der kører samspillet for at få den, for at få ham 4'eren. Det er det, vi gør. Ja. Okay. Og grib den lige så godt. Kom så. Kom så. De kraftfulle med kuglerne. De er Det viser sig nu, at vi er kommet til at kalde Kristoffer Læsø for Christian Læsø. Det beklager vi selvfølgelig. Det kan altså også være, at det er os, der har ret. Det vil jeg stadig fastholde. Normalt er de vant til at kæmpe for andres liv. Nu kæmper de for deres eget. Sygeplejerskerne med et slyngskud her. Bolden hos Bettina Bjerring over til Kristoffer Læsø. Hen til kanonkongen. Tilbage til Kristoffer Læsø. Tilbage til kanonkongen. Tilbage til Kristoffer Læsø. Og der bliver skudt. Ser Kristoffer Læsø, hvordan Christian Nørskov har smidt sig ned på det sorte, blanke gulv. Og så ind direkte til nyrerne.
Ja, så er det 7'eren over for 7'eren, Christoffer Læsø. Se der, han kaster sig ned i skyttegraven, og så er det faktisk mere på skuldrene end i decideret nyrerne. Christina Thyssen alene i marken. Mistede sin kæreste, altså i høvdingbold-sammenhæng her. I det her afslutning, og igen Christoffer Læsø klar til at føre kniven. På mange måder en publikumsdarling, Christina Thyssen. Men lidt på glat is i øjeblikket. Ja, lille Bambi. Og der får vi så bolden. Lidt heldigt. Spørgsmålet er, og der bliver signaleret ned fra hendes høvding, den skal op i luften for at færdig i den. Ratchet mister den. Så er det Score Emil. Hvad skal han have? Nej, Score Emil, undskyld. Score Emil. Lidt afventende. Spørgsmålet om Lisi skal implementeres på banen nu. Det tror jeg ikke. Nu tager han den flyvende hollænder. Og den er lykkes fra Score Emil her. Så er det ved at stramme til for sygeplejerskerne på knoglemavstransplantatoriet. Og den tager vi lige igen. Så er det ved at stramme til for sygeplejerskerne på knoglemavstransplantationsafsnittet på Rigshospitalets meget fornemme afdeling. Det er jo således, at når det brænder på, så skal de rejse til fjerne egne og hente knoglemav hjem via vort vidt forgrenede lufttransportsystem. Nu skal Fie Lunau koncentrere sig mest om at overleve. Der skal gribes nogle bolde, der skal sendes nogle kanonkugler ud. Men de har 4 at tage, eller lad os bare sige 3,5. Lise er jo selvfølgelig en af dem. Præcis. Og hun tager den flyvende hollænder og misser, og det betyder farvel til Fie Lunau. Og det er overskåret næsten før det var startet. Jeg synes, hun gjorde det rigtigt. Det var slut for sygeplejerskerne, i hvert fald, medmindre de får et af de eftertragtede wildcards. Det ene, der er. Kanonkuglerne til gengæld kan vi se frem til at møde igen. Alt det og meget mere vil vi selvfølgelig gå nærmere ind i. Vi kan i hvert fald konstatere, at vi får parkourholdet på banen igen her. Det var aftens helt store profiler, det må vi sige. Det må vi sige. Der ser vi statistikken fra den sidste kamp. 5 kanonkugler tilbage. De var jo ellers nede på et tidspunkt, men for at kæmpe sig godt tilbage mod sygeplejerskerne. 2 minutter og 15 sekunder tog det for dem. Tilbage til Signe. Nede på banen. Resultatet er altså med 2 vundne kampe, og dermed videre parkourholdet! Og med 1 vunden kamp, og også dermed videre kanonkuglerne! Ja tak, kanonkongen. Så går ind og tager sejren. Hvordan føles det? Det føles dejligt at være videre i turneringen. Vi har hele tiden gået efter at blive nummer 1. Der er ikke nogen, der husker nummer 2, så vi er rigtig glade. Og hvordan har I det lige nu? Vi har det bare fantastisk. Og vi har fået rigtig god opbakning af publikum. Ja! Desværre, Fie, det gik jo altså ikke sådan helt som planlagt. Det gik slet ikke som planlagt. Nej. Det er langt fra planlagt, det her. Men prøv at høre her, I har jo en chance endnu, og det er, hvis I kan vinde folkets hjerte. Wildcardet. Lige præcis, wildcardet. Og hvordan man kan få det, det kan du se lige her. 8 hold er gået videre i turneringen, og du bestemmer, hvem der får den 9. og sidste plads. Hvis du gerne vil se mere til Bjarne Henriksen og skuespillerne, så skal du sende en sms med teksten HBOLD SKU til 1212. Hvis I giver os et wildcard, så får I langt mere røv end den her gang. Og de her 2 dejlige damer. Vil du have Mads Vad og danserne tilbage i Høvdingebold, så skal du skrive HBOLD DAN og sende den til 1212. Stem på danseholdet, så lover vi laver det vildeste danseshow med spagat af Katrine Bunde og Silas Holst. Savner du Masha Wang og hendes coverbabes, så skriv HBOLD COV i din sms. Eller hvis du synes, sygeplejerskerne fortjener endnu en chance i turneringen, så skriv HBOLD SYG og send den til 1212. Vi redder liv hver eneste dag. Nu må I redde os. Stem på os! Stem på os! Afstemningen er åben nu. Du kan se afgørelsen i aftenshowet i morgen. Så er det altså tak for i aften. Det har været en virkelig god oplevelse. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg kan kun se en ting. Jeg er pjattet med at se Høvdingebold. Det er godt nok også. Jeg kan love dig, at i næste uge, så bliver det mindst lige så vildt. Fordi i næste uge skal vi nemlig have gang i den anden runde. Jeg håber, vi ses næste søndag her på DR1. Ha' det godt. Tak for i aften! I næste uge i Høvdingebold. De bedste 9 hold er klar til anden runde, så nu blandes puljerne. På søndag tørner guldpigerne sammen med christianitterne og parkourholdet, og de 2 bedste går direkte videre til semifinalerne.
Aftenen her på DR1 fortsætter i den mere uhyggelige afdeling med anden del af den svenske krimi-miniserie Maria Bern Fremmed Fugl om lidt.